Hej alle sammen, det bliver bare part 3. Nu tester vi dem. De er lige blevet færdige. Okay. Men husk at like og subscribe. Jeg ved godt, jeg har sagt det mange gange. Eller. Jeg klipper faktisk alle de her parter sammen, tror jeg. Men mærkeligt altså. Popcorn i en julekalender, det har jeg aldrig prøvet. Ej, Bella spiste den. Okay, nu prøver jeg igen. Men husk at like og subscribe. Jeg tror, det var alt. Shit. Jeg tror, det var alt for den her video. Hej hej.